Il est toujours lourd. Thank you.
Hazelbeck. Yeah. Same som spiller, hva'? Ja, jeg tænkte lige der, der... Kan jeg se? Ja. Så er den hjemme, ikke? Ja, det er ikke så meget godt. Så slog jeg også, kan jeg se? Ja. Han har en pause. Det er lidt usikker. Han lige har comeback
Thank you.
Wolltest du Schule? Thank you.
Thank you.
god dej. Thank you.
lidt sjov, ikke? Fordi jeg, du sad og tænkte over, at du dobbelt til fire. Og så fik jeg sådan en følelse, at du tænkte, kan den... Jeg ligger den op på din profil, når du har... Ja, ja. Altid. Både matchfilmen og YouTube-linket. Feedet her, og så putter jeg XG-feedet og filmen. Så må man sidde og se den igen, og det er meget sjovt. Det er meget lærerigt, faktisk. Thank you.
Thank you.
så OL-aften derfra. Jeg er Bjarne.